Kronprinzessin Victoria. Ja, und? Ich bin Smoothburger. Kronprinzessin Victoria. Jeg har ikke stjålet noget, sagde en smilende kronprinsesse Victoria, da hun sammen med kronprinsesse Mary forlod Ilums bolighus i Stockholm og aktiverede tyverialarmen, der vist trænger til et service-eftersyn. Samtidig sagde Victoria, at det var toppen af at besøge Mary, som gerne må komme igen meget snart. De to kongelige veninder hyggede sig sammen under en særrundvisning i Ilums bolighus. Besøget til det fine varehus midt i Sveriges hovedstad blev indledt på bedste vis, da Mary og Victoria blev modtaget af en kær lille trio af blomsterbørn. Det drejede sig også om børn, da kronprinsesse Mary og Sveriges prins Daniel tidligere samme dag besøgte børneafdelingen på Karolinska Hospitalet i Stockholm. Mary underholdt med et royalt sæbebobleshow, som både børn og voksne var begejstrede for. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.